PESTEL-analysen er et værktøj til at beskrive og analysere forholdene i samfundet på et givet marked, der har relevans for virksomhedens strategiske beslutninger. De forskellige bogstaver, der indgår i PESTEL-analysen, er P, der står for politiske, E, der står for økonomiske, S, der står for sociale og kulturelle, T, der står for teknologiske, E, der står for miljømæssige, og L, der står for lovmæssige. Analysen går ud på at søge informationer, stille spørgsmål og forholde sig kritisk til hvert af de 6 punkter. Resultaterne for PESTEL-analysen kan være meget forskellige fra marked til marked. Hvis man vil analysere en virksomheds eksterne forhold, kan man bruge PEST-analysen eller en PESTEL-analyse. PEST og PESTEL-analysen minder rigtig meget om hinanden. PESTEL-modellen omfatter faktorer eller forhold i virksomhedens omverden, som har eller kan have indflydelse på virksomhedens beslutningsgrundlag. Ledelsen i en virksomhed bør til enhver tid have overblik over de 6 punkter. P står for politiske forhold. Man skal under de politiske forhold komme ind på, hvordan disse forhold påvirker virksomhedens muligheder for at afsætte deres produkt på det marked. Man skal blandt andet kigge på skatte- og afgiftspolitikker, erhvervspolitik, arbejdsmarkedspolitik, statsstøtte og toldregler. Nogle problemer, man kan støde ind i, kan fx være, hvor stabile er de politiske omgivelser, kan man forvente regeringsskift, hvor udbredt er korruption i landet, hvordan beskaffes. E står for økonomi. Det andet første E i PESTEL-analysen står for økonomi. Herunder hører der nogle forskellige faktorer, som disse er BNP, økonomisk vækst. Bruttonationalproduktet er det oftest anvendte begreb i nationalskabsligningen. BNP er et mål for værditilvækst i produktionen i et land. Konjunktur, samlet betegnelse for produktion, efterspørgsel, beskæftigelse med. Gode konjunkturer er således ensbetydende med stor produktion og beskæftigelse og dermed lav arbejdsløshed. Ofte vil der samtidig være lønpres og inflationstendenser, ligesom der kan forekomme underskud på betalingsbalancen. Arbejdsløshed, inflation. Begrebet inflation betyder prisstigninger. Penge får mindre værdi. Renteniveau. Renten er prisen på penge. Jo højere renten er, jo mere koster pengene. Lønniveau. Hvor meget man skal betale i løn til sine medarbejdere. Valutaforhold. Er kursen på valutaen. Fast kurs til politik, eksempelvis dansk valuta. Ting, som indgår i virksomhedens regnskab og budgetter af pris, løn og renter, er også en væsentlig faktor for virksomheden. Det, som betyder noget i forhold til de økonomiske forhold for virksomhederne, er, om prisniveauer er på vej op eller ned. Er lønningerne på vej op eller ned? Om enten er på vej op eller ned, og om valutakursen er på vej op eller ned. S står for sociale og kulturelle forhold. Sociale og kulturelle forhold dækker over en række forhold, som kan være vidt forskellige fra land til land. For eksempel en dansk virksomhed, som har planer om at integrere sig på det bulgariske marked, vil følgende forhold være interessante. Helbredsforhold, hvad er gennemsnitslevealderen? Uddannelsesforhold, hvor meget fritid har indbyggerne? Livsstil og modetrends, ytringsfrihed og forhold til pressen, købs- og forbrugsadfærd, medie- og læsevaner, helligdage og traditioner. Hvilken religion er mest udbredt i landet? Hvilken rolle spiller mænd og kvinder i samfundet? Kulturelle kendetegn, og hvilket forhold har indbyggerne til udenlandske produkter? T står for teknologiske forhold. Virksomheden bør holde øje med, hvordan de teknologiske forhold ændrer sig inden for den branche, som virksomheden er i. De teknologiske forhold kan både være en trussel og en mulighed for virksomheden. Når man kigger på de teknologiske forhold på et marked, skal man blandt andet kigge efter konkurrenternes forsknings- og udviklingsaktiviteter, nye patenter og produkter på markedet, de teknologiske udvikling, forskningsaktiviteter på blandt andet universiteter, offentlig støtte til forskning. Derudover bør man også kigge på eksportlandets teknologiske stade. Vil teknologien give bedre og billigere produkter?
Vil teknologien give nye produkter eller serviceydelser? Hvordan vil distributionen blive på markedet af ny teknologi, f.eks. home banking? Giver teknologien mulighed for nye måder at have kunderelationer? Faldende kommunikationsomkostninger, innovationsudvikling, udvikling i e-business, udvikling i internet og telefoni. E står for miljømæssige forhold. Det offentlige stiller en række krav på miljøområdet, som et land skal leve op til. Det gælder f.eks. energiforbrug eller håndtering af affald. I dag er begrebet CSR indarbejdet i de fleste virksomheders miljøstrategi. Det kan også oversættes til virksomhedens ansvar over for samfundet. Det vil sige, at virksomheden har et socialt og etisk ansvar over for medarbejdere og det samfund, virksomheden er i. L står for lovgivningsmæssige forhold. Man skal under de lovgivningsmæssige forhold komme ind på, hvordan disse forhold påvirker virksomhedens muligheder for at afsætte deres produkt på dette marked. Man skal her blandt andet komme ind på produktansvar og produktsikkerhed, konkurrence- og monopollovgivning, lovgivning om arbejdsmarkedsforhold og eksport- og importregulering. Det er vigtigt, at virksomheden har viden om relevant lovgivning, for hvis man bryder loven, risikerer virksomheder naturligvis en retssag, bøder eller andre påbud. Herudover er retssager forbundet med betydelige omkostninger.